God dag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Thor Allentoft. Ved min side sidder den altid helt fantastiske Tobias Rang, og du lytter til Ikke Alene podcast. Podcasten, hvor vi ikke alene taler om alt det nemme i livet, men også alt det svære, og så alt det indimellem, der i virkeligheden bare gør os alle sammen til människor, eller hvordan man egentlig udtaler det på svensk, jeg ved det ikke. Hej Tobias. Hej Thor. Hej. Hej dog. Hey då, hvad hedder det? Så sidder vi her satan nede med igen. Det ved jeg heller ikke rigtig, hvor man siger han. Det var en vild sanger lige efter dagen. Ja. Dialekt, vil nogen sige. Men hvor er det dejligt, at det igen er blevet optaget af. Ja. Torsdag, for dig, der lytter med, ikke? Ja, medmindre du hører den en fredag. Du kan også godt høre det en lørdag. Det er sådan set lige meget, hvornår du lytter med. Vi er da bare glade for, at du er her sådan set. Meget. Ikke? Jo, jeg er mega glad. Ja. Og mega spændt, fordi nu har du været så... jeg elsker simpelthen, når du er blevet velkommen, Thor. Jeg har bare en enkelt ting. Ja. Du siger ved min side. Det er også åndssvagt, og det er fordi, at jeg sidder jo... Ja. Altså, det er jo mere korrekt at sige overfor. Overfor mig, der sidder jo faktisk Tobias Rang, og det er jo også det, fordi, men der er også ufatteligt langt væk, og det er jo fordi, at du sidder jo egentlig, igen, må man sige, du sidder jo, vi sidder og optager et program, der hedder Zencaster, og det gør det altså muligt for os at optage, selvom at jeg sidder lige nord for København, du sidder i Aarhus, og så ved jeg jo ikke, vi kan jo, enten så kan jeg jo egentlig bare vælge at sige, det er faktisk rigtigt nok, det hedder overfor, eller så kan jeg vælge at kaste mig ud i en længere forklaring, der jo hedder, at teknisk set, så er du helt derovre mod vest, og jeg sidder mod øst. Ja. Jeg ved ikke, hvad for en vi går med, men hey. Nej, men jeg køber den. Vi er, vi er på hver vores side, og alligevel er vi på samme side. Hvor er det smukt. Ja. Jamen, jeg kan da ikke bede om mere, Tobias. Nej. Jo, ved du, hvad du kan bede om? Hvad? Ja. Du kan bare bede om, hvad vi skal. Du spørger mig, hvad skal vi egentlig i dag? Hvad skal vi egentlig, Tobias? Tobias, det jeg gerne vil bede om, det er, at du nu fortæller med din sprøde røst, hvad det er, at man kan forvente sig af dagens program. Ja, dagens program er, jeg kommer med nogle små inputs, som jeg er nødt til på en eller anden måde at få randet ud. Jeg ved ikke lige, hvornår den kommer. Så der ligger et eller andet sted, sådan en lille trickwire, og det kan være et ord, der bliver sagt imellem os, og så skal men det står ikke i programmet. Der skal være sådan lidt spænding. Fordi programmet er på mange måder det samme som i sidste uge, og i virkeligheden på mange måder det program, vi nok kommer til at fortsætte med igennem hele sæson 2, som i hvert fald et skelet. Ja, struktur. Fordi lige om lidt, så skal vi jo bare lige tjekke ind i, hey, hvordan har du det i virkeligheden? Og det er jo svært at svare på. Men vi gør også forsøget. Og ikke bare på den der klassiske, jamen jeg har det sgu da fint du. Men på sådan en, jeg skal lige mærke efter faktisk, hvordan er det lige at være mig? Præcis. Så, og det er jo også for bare at gøre det helt fuldstændig tydeligt, at selvom vi to jo gør os vildt umage for at sidde og lave den her podcast, så er vi totalt stadig i proces. Altså, og der er mange ting, der stadig er virkelig udfordrende. Men vi oplever jo bare, hvor meget mening det giver at lave det her sammen, fordi så kan vi ligesom blive ved med at være i den her proces. Så derfor så snakker vi om, hvordan vi i virkeligheden har det, også for at vise alle de andre mænd, at det må man godt. Ja, mændene derude, du ved. Ja, det må vi godt. Vi må godt tale om, hvordan vi i virkeligheden har det, også med følelser. Og når vi begge to lige har fået noget plads, noget tiltrængt plads, så ringer vi vores vidunderlige lytter op. Og ugens lytter, hun hedder Siska. Yes. Hun er fantastisk, og jeg glæder mig helt vildt meget til, at vi skal ringe hende op og snakke med hende. Jeg har en lille idé om, hvad hun har på hjertet, men det er jo også i virkeligheden bare formatet, at vi ringer til Siska, og så får hun lov at dele det, hun har på hjertet. Der er ikke noget scripting, der er ikke noget, vi synes, hun skal sige specielt. Det er bare en plads, ligesom vi også har vores plads. Så jeg glæder mig helt vildt meget til at snakke med Siska. Og så sætter det helt sikkert i gang et eller andet os to, som vi lige vender, og så skal vi lige tune ind på den her mission senfølger i samfundsdebatten. Har vi rykket på noget? Har vi ikke rykket på noget? Hvor er vi på vej hen? Har vi taget munden for fuld? Har vi whatever? Og så runder vi af og siger tak for i dag, når vi rammer en times optagstid, eller plus minus. Eller sådan, ikke? Det er præcis. Sådan, ja. Det er jo det gode ved den her podcast, det er jo, at vi har jo et rigtig smukt skille. Tak for det, egentlig. Tak fordi du lige genopfriskede det for mig, og tog alle med.
Men det gode er jo også, at vi jo egentlig også bare sidder her og optager, og nogle gange så er det jo ting, der optager en, og så kan man jo, kan man sige, gå lidt den ene vej, lidt den anden vej, og så kan man komme tilbage til det rigtig fine skelet. Men jeg glæder mig rigtig meget til at snakke lidt med dig, og jeg glæder mig til at invitere jer, der lytter med på en lytter, på en samtale, som jo faktisk, mere eller mindre faktisk bare starter lige her. Ja. Tobias, jeg har fået lyst til at spørge dig om noget. Jeg får egentlig lyst til at spørge dig, hvordan har du det så egentlig sådan i virkeligheden? Altså lige nu har jeg det sådan, at jeg faktisk lidt har lyst til at spørge dig først. Ja, det synes jeg, man skal gøre. Vil du så ikke lige spørge mig? Jo. Thor, hvordan har du det i virkeligheden? Jeg, Tobias, har det egentlig sådan lidt blandet i den her uge. Jeg synes, den her uge på mig rigtig mange punkter har været rigtig fin. Den har været fyldt med nogle sådan meget gode ting i min nære familie. Det handler om børn og kone og så videre. Og den har været fin i forhold til på Creating a Voice har det været nogle rigtig gode. Der har været nogle debatter, der har været nogle rigtig fine ting, der er lykkedes. Der har været nogle opslag, som har sat nogle rigtig vigtige emner op. Og så har der været noget, som jeg også har talt højt om på Creating a Voice, men som har været mere sådan mig sådan bag facaden. Jeg har nemlig en mor, som lider af en ubehandlet, kan man jo kalde det, personlighedsforstyrrelse. Det er sådan lidt blevet det udtryk, som jeg har kastet på det, fordi at begge ting er rigtige. Hun har en personlighedsforstyrrelse, den er ikke specificeret, og den har altså også altid været uden behandling, og den brød altså lige ud i lys lue i den her uge. Og det er der egentlig ikke noget nyt i. Der er egentlig ikke noget nyt i det. Altså måden det kommer til udtryk på er ved, at der begynder at tikke til sms'er ind på min telefon, som meget handler om, at jeg ikke tager nok kontakt, eller at jeg har gjort et eller andet skidt som barn af mine forældre. Min far, han er jo død tilbage i 19, men det skorter heller ikke på, kan man sige, hentydninger til, hvordan at jeg der har været en utilstrækkelig søn og så videre. Og det har egentlig været noget, som har været gennemgående i mit liv. Men jeg blev sgu ramt af det den her gang, og det tror jeg gjorde, fordi at der har været stille i noget tid, og jeg har været i en proces, som jeg jo også falder i. Jeg kommer til at falde i, som har været sådan, der har været fred. Jeg har kunnet skrive til min mor. Hun har sendt nogle bøger til mine døtre, for ikke så lang tid siden, en Snøvsen-bog og en Alfons Åberg-bog, og sådan nogle forskellige ting, som har været meget hyggelige og bedsteforældreagtige. Jeg har ikke andre forældre i mit liv, så det har været sådan positivt. Jeg har sådan på en eller anden måde lullet mig selv lidt ind i den der tanke om, at måske så kan det lykkes at have en eller anden form for tålt ophold. Og så faldt jeg bare lige så højt, som jeg lige var kravlet her den anden dag, da det så begynder at tikke ind med sådan beskeder, sådan meget lange, egentlig lidt usammenhængende beskeder, nogle breve, hun har fundet, hun har siddet og gravet rundt i derhjemme, som jeg har skrevet til hende engang, og altså, og det, jeg ved ikke, det er svært at sætte ord på, det er svært at forklare, men det er bare det er hele den der håbløshed, der ligger at have et menneske i sit liv, som lider af en, jeg ved ikke om det hedder en psykisk sygdom, men altså har et mentalt helbred, der er svært, og erkendelsen af, at det aldrig bliver bedre. Den har jeg taget etaper igennem hele mit liv, og har nogle gange brug for at fjerne fra mig i et eller andet håb omkring, at det måske ikke er sådan, men erkendelsen er jo bare, at sådan er det. Og det er en sorgproces, og det er en sorgproces, der i den grad bliver åbnet op for nu her. Så jeg har det sådan lidt på nogle måder fint, så på andre måder synes jeg, det er noget pøllelort faktisk at forholde mig til. Lige præcis den side af livet. Og jeg tror, jeg har parkeret den et sted, hvor jeg sådan tænker, jeg ved ikke lige, hvad der sker, men det må tiden jo ligesom vise, føler jeg. Ja. Må jeg spørge dig om noget? Ja, vil du gøre det? Når du får de der beskeder, der tikker ind, hvordan får du det så? Altså, hvad gør det ved dig? Jeg tror, jeg mærker, at jeg altså jeg tager det jo ind. Altså man kan sige, det er jo min mor, der skriver nogle ting om mig, som det værste ved de her beskeder er, at de altid er rodfæstet i et element af noget virkeligt.
Det kan være, at jeg på et tidspunkt har sagt fra tidligere i mit liv, eller det kan være, at jeg på et tidspunkt har svært ved at være i kontakt med min mor og min far, fordi at guderne skal vide, eller rigtig mange andre må vide, at det har været et svært forhold at være i. Og så er det tit med udgangspunkt i sådan nogle tidspunkter, som jeg synes har været svære, hvor at jeg så, kan man sige, får en ekstra bebrejdelse, eller at jeg får at vide, at det var for dårligt, eller det var for skidt, og det var alt muligt andet. Så det gør mig ked af det, og det giver mig en kæmpe skyldfølelse, og en følelse af skam, og selvfølgelig i særdeleshed også i forhold til min far, som jeg jo ikke kan, altså ham kan jeg jo ikke lige ringe op og sige noget til egentlig. Så det er nedbrydende egentlig at være i, og så gør det mig jo, jamen det ved jeg sgu ikke. Ja, det tror jeg måske bare mest af alt det gør, faktisk. Og så mærker jeg, hvor svært jeg faktisk har ved at sætte grænser, fordi en del af dynamikken i forhold til, hvordan jeg har det med min mor, er også, at jeg har svært ved at ture og sætte grænser, fordi jeg er bange for, at hun historisk set er blevet ked af det, eller begyndt at drikke osv. Altså det er sådan så inkorporeret, så det er sådan en catch-22, altså enten så siger jeg fra, og så sker der noget slemt, eller så siger jeg ikke fra, og så sker der noget slemt med mig, kan man sige. Jeg imploderer jo langsomt. Så det skal jeg også lære, sådan i en alder af 34 faktisk, også at sådan tage mit eget indre barn i hånden og sige, du må faktisk gerne sige fra, du må faktisk gerne, det er okay, hun har det svært, men det er ikke okay, at hun behandler dig sådan og sådan og sådan, du må godt trække dig og så videre. Så ja, det sætter gang i en masse, tydeligvis. Tak. Ja. Så det er det, men altså jeg har virkelig glædet mig til at sidde her egentlig sådan sammen med dig, det er også, at jeg får snakket, fordi jeg har jo heldigvis udstyret med en hammersød kone, Ulrikke, vi har snakket sammen, altid godt anker at have. Hun har været med på sidelinjen i mange år, og har vidst, hvordan det har stået til i mange år, og kan også fortælle mig, du ved, hey, det er ikke din skyld, det er sådan det er, hun formår ikke bedre. Det er rigtig rart, men det er også rigtig rart at sidde her, kan man sige, fordi at vi jo også skaber en eller anden form for safe space, hvor der er plads til at tale om de ting, som det faktisk kan være svært at finde ud af, hvor man ellers skal levere henne, når det fylder, ikke? Og når man skal på arbejde, eller ud og mødes med alle mulige, hvad det er. Så det er fedt, det har jeg glædet mig til. Og ellers så er det sgu okay, sådan alt i alt. Ja. Så, Tobias, hvordan har du det egentlig i virkeligheden? Jeg vil faktisk meget gerne samle den op, hvor du lige tog samtalen hen, fordi jeg læste dit opslag på Creating a Voice. Og læste de beskeder, som både din mor havde sendt, og som du havde sendt tilbage, og den tekst, du havde skrevet til opslaget. Og det er jo, vi følger jo hinanden ret meget, også to, Thor. Min situation ser lidt anderledes ud, fordi jeg har ikke nogen familiemedlemmer, du ved, der på den måde altså nærmest chikanerer mig. Det ville jeg nogle gange ønske, at de i det mindste bare havde det engagement. Ja. Fordi det er jo lige præcis omvendt. Og den sidste uge har godt nok også været svær, og været rundt på gulvet. Jeg har været ked af det. Jeg har altså virkelig, altså jeg har været til familiefødselsdag. Først hos min svigerfar, hans 60-års fødselsdag, med familie og godt humør og god underholdning og gode samtaler, og sådan virkelig en smuk fødselsdag, hvor jeg bare kunne se min kæreste med hendes mor og hendes far, og til trods for at de skilt, virkelig havde de sådan, der var bare sådan, jeg kunne bare se de tre som familie. Det var bare smukt, og der var ikke noget i løbet af den dag, hvor jeg sådan tænkte, ej gid det var mig. Altså, fordi jeg var med jo. Jeg var inviteret med, jeg var en del der, så jeg havde ikke sådan en bitterhed eller noget der, hvilket jeg sagtens kan forfalde til nogle gange, og blive sådan helt, for fanden kunne jeg ikke bare få en brøkdel af det der. Men det var virkelig en fornøjelse at være med. Og så kommer vi hjem, og så tager vi til min fætters fødselsdag, og min familie er strikket sådan sammen, at vi ser hinanden til familiefødselsdage. Vi ser hinanden til jul, og det er sådan set det. Og min familiehistorik er på den måde, at jeg har stoppet med at invitere min familie til min fødselsdag. Jeg gider ikke fejre familiefødselsdag mere. Fordi sidst jeg gjorde det sad jeg og kiggede ud i luften, og så kunne jeg bare, det er de samme samtaler. Den ene, hun sidder og snakker om sit arbejde, den anden sidder og snakker om hendes kror, og de sidder bare alle sammen og kæmper om at få lov at tale om sig selv.
Og ikke på noget som helst tidspunkt bliver der spurgt ind til, hey, hvad med dig? Altså Tobias, på din egen fødselsdag. Så jeg kunne bare mærke den der, altså en af de største traumer for min barndom, det er at være fuldstændig ignoreret, altså i årevis, og bare blive spist af med bare minimum of attention, og fysisk, med at drikke, så jeg ikke dør. Så jeg har, altså, så når jeg så sidder der til min egen fødselsdag, og oplever manglen for interesse, altså, eller sidder en juleaften, og kan se den enormt store forskelsbehandling i gaver. Og ja, jeg er 33 år gammel, og nej, jeg burde ikke gå op i gaver, men det er bare et udtryk for, jeg får det meget hurtigt til at betyde, at jeg ikke er vigtig. Så min familiehistorik gør ondt. Jeg vil jo vildt gerne holde fast i dem, fordi det er det eneste familie, jeg har. Altså det er en lille smule håb om, at vi kan være der for hinanden og med hinanden. Og jeg har banket på, jeg ved ikke hvor mange år, og sagt, jeg har brug for, at vi snakker om fortiden. Jeg har brug for, at vi taler om de ting, der er svære. Kan vi ikke bare snakke lidt om følelser? Om hvordan vi har det. Jeg har prøvet at forstå min bedstemor. Jeg har spurgt ind til hendes barndom. Jeg har gjort så mange indsatser for at prøve at vise, hey, jeg vil faktisk gerne prøve at forstå. Selvom jeg er fuldstændig uenig med min bedstemors accept af, at min mor var en del af en sekt, at hun selv blev en del af sekten, og at hun stadig holder hånden over sekten, og ikke vil erkende ting. Det har været så svært for mig. Og på et tidspunkt fortæller jeg hende, at hun kigger på mig, min bedstemor, for det er hende, det drejer sig om nu. Hun siger til mig, jeg vil gerne snakke om fortiden, Tobias. Og jeg bliver sådan helt kæmpe lettet. Der er sådan håb for mig omkring, at vi kan få talt det igennem og få lagt fred. Jeg er ikke ude på at gøre hende forkert. Jeg er ikke ude på at give hende skyld. Jeg har bare brug for, at vi taler om det. Fordi det gør stadig ondt indeni. Og det hun så siger til mig, og det her det er et års tid siden, så siger hun, men jeg vil bare ikke forholde mig til det. Og så bliver jeg bare så rasende. Og ja, altså jeg kunne holde et helt foredrag om, hvordan den her dynamik har været frem og tilbage, men pointen var bare kontrasten imellem den fødselsdag, jeg var med til om torsdagen, hos min svigerfar, og den fødselsdag, jeg så var til med min familie. Fordi vi sidder alle sammen ved det samme bord og spiser boller, og det er pisse hyggeligt, og vi sidder og snakker. Så alle børnene og mig og nogle andre voksne, vi går simpelthen væk fra det hele, langt over og spiller rundbold, og har det pisse fedt. Men det gik også op for mig, det gør vi hver eneste gang. Hver eneste gang, så fjerner vi os fra de andre voksne, fordi energien er så tung og så udholdelig at være i nærheden af. Og det blev bare tydeligt for mig, hvor meget energi jeg bruger på at håbe på, at der kommer en åbning. Til trods for, at min bedstemor i virkeligheden har været meget tydelig omkring det. Tobias, jeg vil ikke forholde mig til fortiden, jeg vil ikke forholde mig til dine følelser, jeg vil ikke forholde mig til noget som helst. Og det kan jeg ikke være i, fordi en af mine største værdier, det er, at vi får snakket om det. Og så hun har egentlig ikke gjort noget, noget galt. Altså hun har ikke stået op og skrevet af mig, hun har ikke alt muligt andet. Men det er simpelthen noget, jeg kan mærke, det er jeg nødt til at sige fra overfor. Altså det kan jeg ikke fungere i. Hun skal stadig have lov at være oldemor, hun skal stadig have lov til alt muligt. Jeg kan bare ikke være i den relation mere. Altså, og det har egentlig i virkeligheden været lang tid undervejs. Jeg har også før meldt fra på en juleaften, fordi jeg ikke kunne holde det ud. Den der sådan, vi smiler bare og lader som ingenting, og sådan, hallo, er I godt klar over, at den her familie har været fuldstændig splittet i atomer, der er så mange dødsfald, der er så meget sorg, der er så mange fucked up ting i vores familie, og vi har ikke snakket om det. Nej, der er en meget bevidst udtalelse, altså udtale af, at det gør vi ikke, kan man sige, det gør det jo også komplekst. Ja. Så det gør mig rigtig ked af det, og vemodig, og bange for at tage op til min bedstemor i morgen. Og fortælle hende det. Ja. Fordi hun er også gammel. Altså hvad nu hvis det er sidste gang jeg snakker med hende? Altså for mig handler det ikke om, at det nødvendigvis skal være en for life thing. Men lige nu her hvor jeg er, så kan jeg ikke holde til det. Det kan jeg godt forstå. Men det er rart at sige højt, og det er rart at, altså, fordi jeg kan mærke, at jeg har også taget mig min tid og mine samtaler og alt muligt andet for at finde ud af, at nu er det her, jeg er, og det er det her, der er vigtigt for mig, og det er det her, jeg gør. Så
Ja, men det kan jeg godt mærke, det gør mig både nervøs, men samtidig har jeg også følelsen af, der er lidt et før og efter den samtale. Fordi jeg tror, Ja, jeg bruger rigtig, rigtig, rigtig meget energi på det. Det fylder rigtig meget ind i mig, det fylder meget i mit følelsesliv, og jeg har brug ja, for at sætte mig selv fri. giver mening. Ja. Hvad tror du, det handler om, det der, altså den der, ikke, altså den der manglende evne til ligesom at forholde sig til, hvad der har været. Altså, For du sidder jo her og tydeligvis, det er noget, der betyder noget. ja, det har jeg Og gjort meget. få talt om tingene, det er noget, der betyder noget. Og tænker også en måde, som du forsøger at nærme dig det gode i dit liv og mennesker. Men hvad? Jeg har prøvet 5 år. Ja. På alle mulige måder. Ja. Både med vrede, smækket med døren og råbt ind i hovedet, det var en fucking sekt. Altså, kan du ikke fatte det? Altså, er du stadig hjernevasket? Jeg har prøvet med empati, jeg har prøvet virkelig sådan at forstå, og jeg forstår godt, hvor hun kommer fra, jeg forstår godt hendes barndom, og jeg forstår faktisk også godt, hvorfor hun endte i en sekt. Jeg forstår også godt, hvorfor det er svært at se i øjnene, altså, men jeg kan forstå nok så meget med min logik. Det hjælper bare ikke. Nej. Og jeg tror, at hvis hun skulle begynde at forholde sig til det, så tror jeg ikke, hun ville kunne kigge sig selv i spejlet af skyld og skam. Også selvom jeg har også sagt til hende, prøv at det handler ikke om, at du skal gøres forkert. Det handler ikke om, at du, altså, det er slet ikke det er slet ikke det, jeg vil. Det er også det, der er så smertefuldt. Jeg elsker hende af hele mit hjerte. Og jeg kan ikke holde ud at være i nærheden af hende. Og jeg tror basically, at hun er bange for, altså, jeg tror ikke, hun tør at tale om det. Jeg tror ikke, hun tør at kigge på det. Der er så mange ubearbejdede, og det kender jeg godt selv endda. Så jeg ved godt selv, hvordan det er at gå med følelser, der bare hobede sig op, som så jo flere der er, jo mere lukker jeg ned, og jo mindre vil jeg mærke det. Men jeg ved også, hvor ondt det gør. Klart. Men så kan det godt være, at jeg måske har 20 års indebrændt smerte, ikke også? Hun har 50 år. Altså, ja. Det eddermame også meget. Det er det. Så. Jeg tænker, at i morgen, der skal du så op og have en samtale, som man kan sige, der er et før og et efter. Jeg tænker, Tobias, i hvert fald, at du ved, nogle gange, når vi skal til at sige ting, og vi skal sige noget, som er skillesættende og alt muligt andet, så du ved, plads til view, så tænker man vrede, og man tænker alt muligt andet, men der er jo også en eller anden form for, tænker jeg, kærlighed i, at man siger, som det ser ud nu, så er der så meget modstand, der er så meget afstand, der er så meget resentment på sigt, som nu, og vil komme til at bygge op, altså kan man sige, ikke? Og et eller andet sted, så synes jeg, at ærligheden, selvom den er svær at servere, den er også en måde at forsøge at nærme sig andre mennesker på, også selvom det betyder, at man er nødt til at trække sig. Så jeg er glad for, at du formår at stå ved dig selv. Det lyder ikke som om, at der altid har været, eller du ved, den bedste grobund for at kunne det. Altså når jeg kender det der med selv at være måske en af de eneste lige sådan i en setting, som arbejder med sig selv på en bestemt måde, eller som forsøger at sætte ord på ting på en bestemt måde. Og det kan sgu være lidt svært at være tro over for sig selv, når andre ligesom ikke er der, eller formår det. Så ja, men det er også det er der er blevet tydeligt for mig, jo flere relationer jeg har fået, hvor vi faktisk godt kan tale om det, der er svært, hvor vi godt kan indrømme vores fejl, hvor undskyld er en del af vores vokabular, når vi rent faktisk, når jeg laver en fejl, hvis ikke jeg overholder vores aftale, hvis jeg kommer til at sige noget i affekt, som jeg ikke mener, så stepper jeg op og siger undskyld. Og så lytter jeg til, hvad det gjorde ved personen. Det er bare sådan, altså, jeg vil ikke være i en relation, hvor det ikke eksisterer. Og det har jeg vidst i mange år, indtil jeg begynder at tænke, fuck mand. Så kigger jeg lige på mine familiære relationer. Der er en relation, hvor jeg vil investere i. I min familie. Ja. Det må jo sige at være begrænset. Det er det, men så for fanden hellere få givet slip på der, hvor der bare er
skuffelse og sorg og smerte, og så Ja. investere den energi i den ene person, som vi faktisk i virkeligheden er der, hvor vi kan tale om det hele, hvor det bare faktisk er smukt, og så lade det blomstre der. Og så må dem, jeg ligesom siger fra overfor, så må de forholde sig til, hvordan vil de så håndtere det? Men Så det er giver ikke man op i til hvert fald mig. nej, og man kan jo give slip på en relation på mange måder. Man kan give slip, fordi at man ikke har lyst til, at den skal samles op igen, men man kan også give slip på den hårde knude, det kan være at være sammen på den måde, som man er sammen på, som er pisse smertefuld, og så kan man bekende kulør, og så kan man give andre mennesker chancen for, hvis de har kapaciteten eller lysten til det, og møde en der, hvor man selv står. Altså det behøver, jeg tror bare, at vi er så vant til, at det skal være på alle mulige andres præmisser. Jeg skal holde fast i, og jeg skal droppe mine egne grænser, fordi at ellers så har jeg ikke noget, der hedder familie. Men der er jo ikke nogen, der siger, at man ikke kan tage fortællingen tilbage og sige, det er sådan her, jeg bliver nødt til at have det, hvis jeg skal kunne være i det, så kom og mød mig her, hvis det er, du kan eller vil. Så, og det er også vigtigt, at jeg har jo også tænkt flere omgange, så for eksempel dengang jeg meldte fra til jul, så tænkte jeg, det er da noget, de kan mærke. Så kan det være, at de kommer og snakker om det. Ikke en skid, altså, og det var jo mig, der forsøgte at straffe min familie, og på den måde nudge dem til at ville tale om det. Det kan jeg mærke, det fungerer heller ikke. Det giver jo ikke mening, altså. Så er jo ikke en skid med os selv, vel? Og måske så er det bare ikke noget, der findes, eller du ved, måske er det seriøst ikke noget, man kan jo ikke tvinge mennesker til at kunne ting, som de ikke kan, eller indse ting, som der er ude af deres, som er helt langt ude, altså i horisonten. Det kan man ikke. Og så er det en erkendelse, man kan gøre sig. Man kan sige, det er ikke pisse rart, men det er sådan set heller ikke rart at stå lige her, hvor man kan mærke smerten, og ikke kan holde ud egentlig at være sammen med de mennesker, man gerne vil være tæt på. Nej, og i virkeligheden har min bedstemor gjort det meget tydeligt, meget, meget tydeligt, hvor hun står, hvad hun vil og hvad hun ikke vil. True. Så hun har faktisk været meget ærlig omkring det. Og så er det jo bare mig, der ikke har vil, altså, og så er jeg jo nu nødt til at kigge på det og tænke, okay, så der hvor du står, hvad vil jeg så med det? Præcis. Uden at det bliver sådan en skjult intention omkring, at nu gør jeg noget strategisk, sådan jeg kan få det, jeg gerne vil have. Altså, at du kommer og snakker med mig omkring det hele. Ja. Nej, nu ser jeg, hvor du står, og du har meldt kulør, så gør jeg det samme nu. Men det er jo det, jeg ikke har gjort før. Jeg har netop ikke stoppet op og tænkt, hvordan skal min relation være? Jeg har bare fortsat det samme mønster igen. Så lader jeg mig grænseoverskride, så vi kan have en relation. Så lader jeg mig grænseoverskride, så vi kan have en relation. Så lader jeg mig grænseoverskride, så vi kan have en relation. Og det tror jeg også bare er en virkelig vigtig pointe. Det må man altså godt stoppe op og spørge sig selv. Men, altså, hvor længe? Hvorfor? Og det var nok det, jeg sådan tænkte. Nå, men ikke længere. Og nej, ikke mere. Ja. Jeg ønsker dig i hvert fald alt muligt. Held og lykke virker så underligt, men i hvert fald så, det gør jeg vel egentlig bare med din samtale i morgen. Og så tror jeg, at det er vigtigt for mig at sige, at uanset hvordan den falder ud, så er du lige præcis som du skal være, Tobias. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Og det du kommer til at bringe på bordet i morgen, kommer ikke til at være hverken for lidt eller for meget, for det kommer til helt tydeligt, kan man mærke, at komme fra hjertet af. Så tillykke med det. Nok kommer det fra hjertet, men det gør det faktisk. Ja, det gør det jo. Ja. Det ud med det. Ja. Tak, Thor. Ja, selvfølgelig. Og det var altså lidt om os, og hvordan vi lige går og har det. Jeg får lyst til at sige, at hvis du derude sidder og lytter med, og kunne tænke dig at give dit besøg med, hvordan du sådan egentlig går og har det i livet, hvis der er noget, du kunne tænke dig at dele med os. Hvis der er noget, du går og føler dig alene med, eller nogle scenefølger måske, som er den her sæsons store tema, så skriv lige til os ind på Instagram. Det kan du gøre på ikkealene_podcast, og så svarer vi tilbage lige så snart, som vi overhovedet kan. Ja. Ikke? Jo. Ja. Og Tobias, nu har du jo faktisk været så flink at læse op for os, hvad vi sådan kunne vente os af dagen. Og nu har vi fået talt en lille smule ind i, hvordan det sådan går med os. Men det er jo i virkeligheden på tide, at vi sådan åbner samtalen og rummet en lille smule op, ikke? Det er det da. Og jeg har også lige skrevet en besked, som for 5 minutter siden skrev jeg, vi ringer om cirka 5 minutter. Ja, fedt. Ja, og den har Siska reageret på med et hjerte, som jeg antager for, at det er bare fjong. Det er nemlig fjongeren. Ja.
Og så kan man jo sige, at så synes jeg da egentlig ikke, at der er særlig meget andet for, end at vi da ringer op til Siska. Jamen, Skal vi ikke gøre det? jeg er helt enig. Jeg glæder mig så meget. Vil du ikke trykke på den grønne knap, hvis den er grøn? Jo, hvad er det for en grøn knap egentlig? Nå, altså den der sådan opkast-knap eller hvad? Er den grøn eller sådan noget? Er den det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg trykker i hvert fald ringe op. Og så er jeg altid super spændt på, om teknikken virker, men det burde den gøre. Det gør den. Ikke? Siger du hej til hende? Jeg siger hej. Godt. Så spændende. Det er Siska. Hej Siska, mit navn er Thor, og jeg ringer fra Ikke Alene podcast. Hej Thor. Hej Siska. Hvor er det dejligt at høre din stemme. Hvad hedder det? Jeg tænker, jeg sidder lige her ved siden af den gode Tobias, som jeg lige vil få til at sige noget, for så kan det nemlig også godt være, at så skal vi lige høre, om han går igennem nemlig. Hej Siska. Ja. Hej Tobias. Ej, det gør han. Fedt. Yes. Ja, vi er jo altid sådan spændte på, om teknikken virker og sådan noget. Men hvis den gør det, så er det ligesom første hurdle, og så, så kan det kun blive godt. Så tror vi ligesom på projektet. Ja. Vi har glædet os mega meget til at snakke sammen med dig. Det har vi fået lov til at gøre i noget tid. Og fedt, at du kunne tænke dig at være med her i vores lille podcast. Jamen, tusind tak for invitationen. Selvfølgelig. Altså, nu har du jo fået lov til at tage en lille smule med Tobias. Vi kan jo godt lide lige at sådan, lige hilse på, inden at vi sådan kaster dig for løverne her, sådan helt live-agtigt. Men jeg har jo ikke fået lov til at tale så meget med dig, så jeg er så nysgerrig på, vi har jo efterlyst nogle lyttere, som kunne tænke sig at fortælle en lille smule om deres senfølger efter en barndom påvirket af dysfunktion. Og jeg blev så nysgerrig på, hvad var det egentlig, der gjorde, Siska, at du sådan valgte at tage kontakt til os og ville være med? Jamen, det er der flere årsager til. Jeg så opslaget, og fra, jeg tror det var på Creating a Voice? Ja, det kunne det godt have været. Ja, det er også lige meget. Men i hvert fald, så for det første, så synes jeg jo, det er et afsindigt vigtigt emne at tale om. Det her med senfølger. Det er sindssygt vigtigt, at der kommer mere fokus på det. Også at det kommer på den politiske dagsorden. Og det ved jeg jo er en af jeres mærkesager, og noget jeg arbejder på. Så det er noget, jeg rigtig gerne vil støtte. Jeg vil virkelig gerne støtte jeres projekt. Der er et kæmpe mørketal, også i forhold til, hvor mange der egentlig rammer til senfølger. Jeg hørte jeres afsnit med Smilla, som rørte mig dybt. Og for mig er det hjerteskærende, når unge bliver tabt i systemet. Og der mangler simpelthen nogen, der griber de her unge. Der er alt for lang ventetid på psykologhjælp. Det kræver ressourcer at række ud. Så når unge mennesker rækker ud på det her, og vi så har et system, som er så meget kassetænkning, i stedet for at fokusere på den enkeltes behov, så er det virkelig vigtigt, at vi gør noget. Så tusind tak til jer for det her, og for at invitere os andre ind, så jeg skal fortælle vores historie. For det er jo også en del af det. For mig handler det også om at give den her lille pige, jeg har inde i, som oplevede alt det her kaos og angst og en alt for stor ansvarsfølelse og en enorm ensomhed. Giv hende en stemme, fordi det også er det, der heler. Ja. Og så handler det jo også om navnet på jeres podcast. Altså hvis det, jeg deler min historie, sætter ord på mine oplevelser, jeg får bare et menneske derude til at føle sig mindre alene med, mindre forkert, så mener jeg også, at jeg har en forpligtelse. Så der er også en stor motivation i mig i forhold til at dele ud af det svære, og tale om det svære, og det, der giver skam og skyld, og som er en del af, jeg er vokset op på den her måde. Hørt, har jeg lyst til at sige. Amen gange 3.000 faktisk. Det var virkelig nogle ord. Jeg får lyst til at spørge, fordi nu nævner du jo selv den her lille pige her, som du egentlig også bærer med dig. Har du lyst til måske lige sådan at for hende og for dig lige sætte nogle ord på, hvad var det for noget, du voksede op i? Hvordan var det? Det vil jeg meget gerne.
Jeg voksede op med en mor, der var bipolar, men som ikke blev diagnosticeret så meget sent i livet. Så hun var skiftevis manisk og depressiv, men uden der egentlig var blevet sat ord på det. Og hun selvmedicinerede sig med alt muligt. Med alkohol, med medicin, med mælk, med penge, med mad, med alt. Så det var sådan enormt kaotisk. Og jeg lærte jo meget, meget tidligt at prøve at navigere i det her. Fordi der var jo stemningsskift hele tiden, og jeg var hele tiden enormt opmærksom, sådan over alert og hele tiden på overarbejde i forhold til at finde ud af, hvor er vi henne nu, hvad er stemningen, hvordan kan jeg glatte ud, hvordan kan jeg sørge for, at jeg ikke er til besvær, hvordan kan jeg hjælpe, hvordan kan jeg være min mors frygt og støtte, så jeg blev jo også enormt tidlig meget, meget voksen, ikke? Og tog et kæmpe overansvar, og var bare generelt på overarbejde hele tiden. Og så havde jeg jo den her grundlæggende følelse af slet ikke at passe ind. Altså jeg var virkelig, virkelig angst hele tiden, og enormt ensom. Jeg havde sådan en følelse af at virkelig være landet på den forkerte planet. Og det tænker jeg, at der er mange andre, der kan genkende måske, at de har med og ikke føler, man passer ind nogen steder. Ja, tak. Ja. Siska, må jeg lige sige noget? Ja. Fordi du har jo delt din historie på en, der hedder Anne Kortrups side. Og der beskrev du det her med, at du ikke rigtig følte, du passede ind med sådan de her verdener her. Vil du ikke lige prøve? Fordi det er jo ikke sikkert, at alle har læst det opslag, men jeg synes bare, det var så spot on, den måde, du beskrev det på. Ja, jo, det vil jeg godt prøve. Jeg kan ikke huske præcis, hvilke ord jeg brugte i det opslag, men det jeg prøvede at beskrive, det var den her følelse af, at der var de voksnes verden, som jeg var fuldstændig, altså ikke var en del af, og som skræmte mig helt vildt, fordi jeg mærkede jo hele tiden, der var en inkonsistens, en uoverensstemmelse mellem det, der blev sagt, og det, de gjorde. Jeg var omgivet af voksne, der drak enormt meget. Der var fester. Det var udtrykt på så mange måder. Og så var der en anden verden, og det var jo alle de andre børn. Ja. Blandt andet min skoletid, som var et mareridt for mig, hvor jeg også følte mig ekstremt angst og udenfor. Og havde en følelse af, at de andre børn havde en masse ressourcer og styrker og var trygge og turde åbne munden. Jeg var angst for alt. Altså, tanken om at skulle sige noget i klassen, tanken om at skulle præstere noget fagligt, var simpelthen så angstfremkaldende for mig. Så det påvirkede også min skolegang rigtig, rigtig meget. Så det var sådan en følelse af at lidt at være på min helt egen planet og ikke passe ind nogen steder. Ja. Og meget gå langs væggene i virkeligheden, og helst bare vil være usynlig. Ja. Og i virkeligheden helst bare sådan beam me up, Scotty, til en anden planet, fordi det her det er ikke mit. Synes bare, jeg kan huske, at jeg læste den, den ramte bare så meget. Jeg synes, du beskrev noget, der ville tage mig en time eller to at prøve at forklare. Det beskrev du bare med, der er de voksnes verden, der er de andre børns verden, og så er der min, hvor jeg hører ikke til i nogle af de verdener der. Og jeg fortalte også lige til Thor, inden vi optog, og jeg havde bare sådan, men det vi jo lige så langsomt finder ud af, når vi taler om det, det er jo, hey, men den her verden er også, altså uden at skulle kaste os selv i en offerrolle, men er også børn, der er vokset op i noget dysfunktion. Men her er der faktisk en verden, vi lige kan beskrive sammen, og det synes jeg bare, du gjorde så smukt. Jamen, tusind tak for det. Ja, og jeg stemmer. Og det har du så meget ret i, at det er jo simpelthen der så meget af helingen for os ligger, fordi der er et kæmpe ekstra arbejde for sådan nogen som os, i forhold til at hele vores nervesystem, i forhold til at lære at sætte grænser, i forhold til at overhovedet lære os selv at kende, og kunne mærke vores behov, fordi vi jo er vokset op i et miljø, hvor vi har måttet undertrykke vores behov, hvor det handler om andres behov hele tiden. Så det her med overhovedet at mærke os selv, er jo også noget, som rigtig mange af os kæmper med.
Og selv havde jeg sådan jeg har en masse senfølger, men en af de ting, der sådan har fulgt mig igennem livet, det er det her med at have sådan en knokle kollapscyklus. Og det tænker jeg, at I sikkert også kan genkende. Ja. At der var lige spot on igen, Siska. Ja, ikke? De her ekstremer. Altså, enten så knokler jeg, og så kollapser jeg, og så knokler jeg igen. Ikke? Der er kun de her 2 yderpunkter. Og det er jo ekstremt usundt. Og det brænder vi jo sammen af. Altså. Og det gjorde jeg jo også. Jeg har fået en PTSD-diagnose. Jeg har været noget med stress i 4 år, hvor jeg har ligget i fosterstilling. Ja. Så det her, vi tager med os i forhold til at være pleaser, i forhold til at have svage grænser. Mine trigger har helt klart været relationer og arbejde. Det har trigget mig, fordi i forhold til faglighed og arbejde, der har jeg skulle overpræstere hele tiden, vise hvor noget er værd. Og i relationer, der har jeg simpelthen ikke kunne sætte grænser og ikke kunne mærke mig selv. Jeg har mistet mig selv hver eneste gang. Og har været totalt igen på overarbejde. Og blevet ved med også at gå tilbage til usunde relationer. Og det er jo også noget, der følger rigtig mange af os. Altså, for mig der har det været sådan et billede af, at jeg blev ved med at gå tilbage til en fuser. Og blive ved med at sætte mig selv i nogle situationer, hvor jeg slår mig selv. Og faktisk sætter mig selv i nogle situationer, hvor jeg så genoplever alle de her traumer igen. Ikke? Ja. Og det er jo også det, jeg mener med, at der er så stort et arbejde for os individuelt i forhold til at hele det her. Og der har vi hver vores vej, men der er også bare nogle ting, som går igen, som er fælles for os i forhold til de sorg, vi har, i forhold til vores reaktionsmønstre. Og i forhold til vores nervesystem rigtig meget. Ja, vi finder jo også ud af, eller jeg fandt i hvert fald sent ud af, at jeg fandt tryghed i det utrygge. Altså mit indre skema for, hvad tryghed er jo ikke det, som er normalt. Altså, fordi det jeg fandt, det som normale mennesker, nu sætter jeg virkelig her i kasse og bogs her for at tegne et eksempel, det andre mennesker synes var normalt, det synes jeg var kedeligt. Det kunne jeg ikke være i. Jeg blev rastløs. Og så ind i den der knokle falde sammen cyklus der. Og det der med at skulle ændre min opfattelse af, at det jeg er vokset op i, det er ikke sådan verden ser ud. Altså en tryg verden. Det var også derfor, de der verdener du beskrev var så gode, fordi når jeg så kigger på den verden, jeg er så ligesom den måde jeg ser verden på, så kan jeg godt se, at der er nogle ting, der er helt galt jo. Altså jeg skal ikke føle mig utryg i en relation. Jeg skal ikke hele tiden gå og overkompensere og tænke, og alle de ting, jeg gør, det er jo faktisk ikke nødvendigt. Det skal faktisk, det må godt være anderledes. Og det er jo der, hvor behovene og grænserne kommer, og sådan, wow, altså, det er eddermame svært at sætte dem, altså, og som du siger, mærke sig selv og mærke mine behov, udtrykke dem, og stå ved dem. Og sætte mine grænser, når de bliver overskredt. Ja, fordi der sker jo det, at så rekrederer vi til vores barndom, og i barndommen, der var der ikke mulighed for, at vi satte de grænser. Nej. Der var det død, altså det føltes som død, fordi vi blev udstødt. Altså vi er jo totalt afhængige af vores forældre, når vi er børn. Så vi har ikke haft mulighed. Og det er jo derfor, at vores nervesystem går fuldstændig amok, når vi skal sætte de her grænser, ikke? Ja. Udover at der kan være den her følelse af, nu dør jeg simpelthen, hvis jeg siger fra her. Så kan det jo også være en følelse af skyld, og at være hård og ukærlig, og egoistisk. Men det er bare sådan, at det har jeg i hvert fald fundet ud af, at at sætte grænser, det er faktisk det ultimative udtryk for selvomsorg. Ja. Og hvis der er noget, vi har brug for, sådan nogen som os, så er det selvomsorg. Så er det at give os selv alt det, vi ikke har fået. Ja. I form af tryghed, i form af respekt, omsorg, empati. Og det er jo, det tager tid. Ja. Men det kan godt, men det er muligt. Så. Men jeg genkender så meget det, du beskriver. Med rastløsheden, og med at det skal gøre ondt for, at jeg føler. Altså, og det er jo også, vi forbinder det jo på en eller anden syg måde med kærlighed. Ja. Når det gør ondt, og når det er dramatisk, og når det er svært.
Og når vi hele tiden er det her felt med at miste og overskride vores egen grænser, ikke? Mm. Så det har jeg gjort rigtig meget. Så jeg har ikke brugt min energi på de relationer, der faktisk virkede og sunde for mig. Men jeg har hele tiden været over i dem. Jeg vil med at gå tilbage til dem, der ikke fungerer, og som er giftige. Ja. Som ikke var gode for mig. Og i virkeligheden tænker jeg også, at der er jo et eller andet i det der med, at de første relationer, vi har, uanset hvor ondt de gør, jo også sådan vores første sådan drejebog for, hvad kærlighed er, eller hvad tillid er, og hvad loyalitet måske også i virkeligheden nogle gange er. Altså man kan sige det der med, altså man kan sige meget. Jeg er også vokset op med en mor, der havde en personlighedsforstyrrelse. Det er en anden side af sagen, men følelserne var altid meget ekstreme. Altså det var vrede, det var kærlighed, og det var vekselvirkningen. Altså hele tiden, så var det herover, så var det herover, så var det herover. Det tog mig lang tid også op i mit nuværende forhold at finde ud af, at du ved, livet må faktisk godt være mere leverpostej, end det jeg kom fra. Man må faktisk godt bare sådan, nogle dage må man godt bare sådan flatline igennem livet, og så er det bare sådan hyggeligt, eller rart, eller småkedeligt. Det er fint. Altså, det behøver ikke at være et skænderi, indtil vi ikke kan mere, og så er vi gode venner igen. Eller sådan, det behøver ikke at være så stormfuldt, det hele. Og det kan man jo næsten nogle gange finde kedeligt, når man kommer fra ekstremerne, eller man kan finde det ikke. Altså du ved, at der mangler noget passion eller et eller andet, men du ved, det kræver også bare noget at kravle op fra det plateau, man nu så var på, man blev efterladt på som barn, og så man har siddet fast på for evigt. Og ligesom kravle op, så man kan finde, kan man sige, se de gode og de sunde relationer for hvad de er, men også lære, at man er værd, ligesom at man godt må være i dem egentlig også. Jeg tænker, at man fortjener kærlighed, og sådan ubetinget kærlighed, som ikke hele tiden er flygtig. Ja. Altså. Meget, meget, meget enig. Det er vi ret gode til. Jeg er jo stadigvæk sådan lidt på, jeg blev lidt stille lige før, det tror jeg gjorde, blandt andet, fordi at nu lander vi på de planeter igen, Siska. Det var sådan meget, der er jo noget af det her med at høre et andet menneske, sætte ord på, hvordan man egentlig har det, sådan, og har haft det. Jeg er enig med Tobias, når han siger, at du fik sat ord på noget, som har taget mig også lang tid at sætte ord på. Jeg var også et angstbarn. Jeg var bestemt også sådan et barn, der hellere ville kravle langs, hvad kan man sige, panelerne, og synes, at det hele var rigtig farligt og rigtig svært. Men det er også bare rigtig svært at sætte ord på. Det klarede du, for mig i hvert fald. Det ved jeg ikke. Det var et dejligt billede, og det gjorde det nemt at forholde sig til noget, som faktisk kan være hammerkompliceret. Helt vildt. Ja, og det vi jo ofte flygter fra, som du også selv sagde ord på lige før, det er jo virkelig det, vi er allermest brug for. Vi har brug for det her lidt flatline. Vi har brug for rutinerne for leverpostej, fordi det er faktisk det, vi ikke har haft. Ja. Men der er så meget modstand inde i os, ikke, mod det. Så, men det er i hvert fald noget af det, jeg har lært, og noget af det, jeg har kunne give mig de sidste år, hvor jeg har været noget med stress. Det er de her rutiner, for jeg har været enormt god til, altså jeg har arbejdet med mig selv, for jeg var meget, meget, meget ung. Jeg har været sindssygt god til at spise sundt og få rørt mig og forstå alle de her mekanismer, men alligevel er jeg blevet ved med at søge nogle omgivelser og nogle situationer, som skabte det her kaos, ikke? Så det, at jeg giver mig selv de her rolige omgivelser nu, de her faste rutiner, det kan jeg bare mærke er så helende. Det er helt vildt. Jeg ved jo, du synes, at der er noget, der er vigtigt, vi husker. Os, der er vokset op i dysfunktion. For det er jo nogle ting, vi har lært, på trods af alt det her, som vi ikke bare skal henkaste. Ja, jeg synes, det er så vigtigt. Altså også for dig, der lytter med derude, at verden har brug for sådan nogen som dig. Fordi du ville ikke lytte med, hvis du ikke havde empati. Hvis du ikke havde det, som også Thor og Tobias har. Den her indsigt, den her dybde, det her mod til at tale om det svære. Og det kan godt være, at du ikke skal lave en podcast ligesom dem. Det kan godt være, at du heller ikke ligesom Smilla har mod på at holde et foredrag, eller at du som mig kan arbejde som coach, men bare lige meget hvor du er i livet, og lige meget hvor du sidder i forhold til din arbejdssituation og din livssituation, så vil jeg bare sige til dig, du har
noget særligt, du har noget, verden har brug for. Når man vokser op på den her måde, så har vi nogle sorg, ja, men vi har også en dybde. Vi har også blik for nogle nuancer. Vi har mulighed for at give omsorg til andre og til os selv, og med andre øjenhøjde. Og det gør en meget, meget stor forskel. Så du har en masse ressourcer, og du gør en kæmpe forskel, og du har værdi bare ved at være dig. Du skal ikke være noget andet. Og så er det også rigtig vigtigt, synes jeg, det her med, at der er også noget, der hedder chosen family. Og det er jo det, I blandt andet har fundet hinanden, ikke? Ja. Og det er også rigtig, rigtig vigtigt, at vi ikke bliver ved med at sætte os selv i nogle situationer for at holde fast i nogle familierelationer, hvis de bliver ved med at være giftige for os, hvis vi bliver fuldstændig drænet, hvis nogle relationer, hvor vores grænser bliver overskredet igen og igen og igen, så vi faktisk formulerer dem og sætter ord på dem, kommunikerer dem. Så er det okay at fjerne sig selv fra de her relationer. Det er også okay at have sorg og ambivalent, og der er den her dobbelthed. Men den eneste, der kan mærke, hvad der er rigtigt, det er dig. Og der er ikke andre, der skal fortælle dig, hvad der er rigtigt at gøre i den situation. Og det er så vigtigt, at vi giver os selv en omsorg, og vi fjerner os selv fra at gentage de her overgreb. Og nogle gange betyder det, at vi er nødt til at fjerne os fra nogle giftige situationer. Ja. Ja. Ja, også selvom det er familiært. Altså. Ja. Altså, jeg har haft perioder, hvor jeg ikke så min mor. Hun er død nu, men jeg havde perioder, hvor jeg ikke så hende, fordi vores dynamik var så usund. Jeg kunne simpelthen ikke være i den. I dag har jeg ser jeg ikke den eneste far, jeg har tilbage. Også fordi, at jeg har givet udtryk for mine grænser så mange gange, og de bliver ikke respekteret. Nej. Og jeg er et sted nu, hvor, og det er jo selvfølgelig også kvæg min alder, der sker noget på et eller andet tidspunkt. Så det er ikke så vigtigt, hvad alle andre synes og tænker. Men jeg er radikalt tro over for mit nervesystem i dag. Ja. Og det er min pligt, og også min glæde at passe på mig selv. Og det kan nogle gange være konsekvensen, og det er også okay. Ja. Altså jeg har totalt gåsehud hos Iska, fordi at der tror jeg, vi spurgte hinanden ind til, hvordan har du det i virkeligheden i dag, før vi ringede til dig. Så det Thor snakkede om, det var hans relation til sin mor, som han også har delt på Creating a Voice, og efter han ligesom talte omkring det, jamen så fortalte jeg omkring min relation til min bedstemor, som, altså det er fuldstændig de tematikker, som du bringer op der, og særligt i forhold til grænser, som vi sådan har talt om, at altså også den ambivalens, den dobbelthed i, altså at elske en person, men ikke kunne holde ud at være i nærheden og være i relation med den person. Altså det er så ubeskriveligt at være i, og alligevel så komme til den beslutning af at håndhæve sin egen grænse for sig selv, sin egen omsorg, og ikke længere være i det her gentagende svigt. Det er virkelig svært, men så vigtigt, vi også taler om det. Så altså, kæmpe fan af den måde, du ser det på, og italesætter det på. Jeg kan kun sidde her og altså være enig. Bare. Ja, helt bestemt også her. Ja, det er det, man, og en gang imellem, så ved man ikke helt, at man skal, altså du ved, spille lotto, når man er så heldig, at tingene de passer så godt sammen, eller der bare er tingene bare lidt mere aligned, end man lige går og giver dem credit for. For det er jo meget, meget spot on, kan man sige, tematikkerne, som vi lige går og arbejder med, men som vi også, som Tobias lige siger, lige har siddet og talt om, men som i virkeligheden, tænker jeg også, er noget, som mange af dem, der lytter med derude, kan tale med om, enten fra den side, hvor at man stadigvæk er i en relation, der gør rigtig ondt, og man holder fast, fordi det er familie, og det er det eneste, man har, eller når man sidder på den anden side, og har givet, kan man sige, relationen noget afstand, eller har taget afsked, og jo kæmper med den skyld og den skam, som der er der, så tror jeg, det er så ufattelig vigtigt, at vi, kan man sige, får talt højt og sagt tingene. Og nu sidder vi jo, man kan sige, 3 ud af 3 personer, og kan tale mere om de samme ting, og gøre det sådan lige her på samme dag. Det synes jeg på en eller anden måde også taler for, at vi måske er lidt mindre alene, end vi sådan lige går og tænker, vi en gang imellem er. Så også herfra kæmpe tak for de vise ord, Siska, for Søren. Det er jo dejligt, at man, altså, det kan godt være, at vi sidder her og leger podcast og så videre, men altså eksperter, altså det er jo dejligt at bare at kunne sidde og læne sig tilbage, og så bare få
en masse god viden ind, og sådan blive mødt, og følelsesmæssigt afstemt, har jeg lyst til at sige. Ja. Ja, jeg sidder bare Tak. Og så, Ja, og Siska, så take jeg it away. skal lige indskyde noget i forhold til det her. Jeg ved godt, jeg har brugt meget tid, men Gud, det er vi skal også bare huske, at vi kan godt stadig elske at holde af, uden at have den her kontakt, ikke? Ja. Så vi skal huske den her kærlighed. Kan vi godt beholde i os og have med os. Vi behøver ikke at lukke vores hjerte. Selvom vi lukker døren, så kan vi godt holde hjertet åbent. Ja. Fordi det er også tit det, der er så smertefuldt. Og selvfølgelig er der en masse skyld og skam, men jeg kan stadig vågne med koldsved om natten og tænke, nej, hvad har jeg gjort? I forhold til min far også, ikke? Det kan jeg bare ikke være bekendt, og det er også synd for ham. Man kan ikke gøre for det, og bla bla bla. Og det er også okay, men jeg har også et ansvar for at være den, der passer på mig og sige, jamen det er okay, du har det sådan. Ja. Men jeg passer på dig, og det her, det er det bedste for dig, som det er nu. Ja, og så tror jeg også bare, jeg får lyst til at understrege det, du siger, det er, at der er kun én person, der kan vide, hvad det rigtige er at gøre, og det er en selv. Ja. Altså, fordi der er nok af mennesker, der så har holdninger til, hvad man synes, man burde gøre, særligt i familierelationer, og det er bare ikke relevant. Altså, det skal bare ikke med ind til beslutningsbordet, de der holdninger. Fordi nej, det er det ikke, og vores kroppe fortæller os altid, hvad der er rigtigt. Ja. Altså, altid. Så er du fuldstændig drænet efter sådan en relation. Kan du mærke, at du bare er så ked af det, og begynder at tvivle på dig selv, og kan ikke holde fast i dig selv, og du bliver ved med at fortælle, hvad du ikke bryder dig om, og hvad du udtrykker dine behov, og det ikke bliver respekteret, jamen så er det altså helt okay at fjerne sig fra det. Ja. Og med det, vi skal kæmpe hyldest også jer, for at have den snak, og for at have de refleksioner. Altså jeg sidder, jeg synes, vi kunne snakke videre i 2 timer nu. Det er heldigvis er det jo den følelse, at jeg også håber, at mange andre har med, at jo mere vi taler om det, jo nemmere bliver det, og jeg føler mig, altså det er anden gang, vi har en lytter med, og i dag er det dig, og jeg bliver sådan helt varm i maven og hjertet og følelsen af, fordi jeg sidder helt ærligt lige nu og føler mig meget, meget mindre alene af vores samtale. Og det er jo også og det er jo det, vi gerne vil have så langt ud som overhovedet muligt, fordi som du også startede med at sige, der er bare et kæmpe mørketal i forhold til voksne, som er vokset op i dysfunktion, som går rundt lige nu i Danmark og bestrider et arbejde eller gør ikke. Altså vi ser ud på mange måder, os voksne. Og vi jo, så også som du sagde, vi har jo i hvert fald en eller anden målsætning om at få gjort et eller andet politisk, om ikke andet bare at få råbt højt eller et eller andet. Og det vil vi jo gerne gøre i kor. Og for at vi kan gøre det i kor, så skal vi jo også lige høre hvad. Altså så det er ikke bare to af jer, der sidder og finder på ting. Men hvis du nu kunne vælge noget, som politikerne skulle indføre ved lov, hvad skulle det så være? Det er et godt spørgsmål. Altså, vi har jo simpelthen så meget viden i dag omkring psykologi, og hvordan det, hvilke konsekvenser der er ved sådan en opvækst her. Men der er bare stadig ikke rigtig noget sikkerhedsnet. Og vi er altså forpligtet med al den viden og alle de ressourcer, vi har til at gøre noget. Så altså, der er alt for lang ventetid i forhold til psykologi, eller til psykolog. Så er der en psykiatri, der underprioriteres. Der er et skolesystem, der presser mere, end det griber. Jeg tænker sådan noget som et eller andet, der gør, at vi kan være bedre også til at tage det her i oplevelse, de her børn og unge, de får hjælp langt tidligere. Og der er et sikkerhedsnet, der er et beredskab i kommunerne, der er nogle tilbud, der er klare, der er nogle teams, der står parat. Jeg tænker sådan nogle børnementorer, som måske er med helt ude fra vuggestue, børnehave, i grundskolen og hele vejen op, som er knyttet til de forskellige grupper af børn og klassetrin, og som er uddannet i forhold til at se de her tegn, i forhold til at give de her børn en mulighed for at åbne op og få noget støtte. Så har jeg også tit tænkt på, at man kunne lave sådan nogle lokale netværk,
Ligesom man har AA-møder Ja. for voksne. Men noget, hvor man godt kan komme ind som ung i sit lokalområde. Ja. Og bare sidde og være med nogen, der har nogle af de samme udfordringer. Noget af den samme smerte. Det der med, at igen, når vi er flere, og når vi sætter ord på, og når vi kan spejle os i hinanden, så sker der rigtig, rigtig meget. Ja. Ja, vanvittigt og god så idé. i forhold til alkoholkultur, der har jeg jo også et kæmpe issue der, i forhold til et opgør med den. Altså, it's about damn fordi time. der er bare... Der er lige noget med det. Ja, det er simpelthen, altså, hvad fanden er det, der sker? Ja, det er vildt. Okay, men det er godt, du siger det, fordi du bringer også nogle forskellige perspektiver ind i forhold til, okay, men så der er en gruppe, som er alle os voksne, som er vokset op i dysfunktion og har senfølger, og det kunne bare være gavnligt at gøre noget her. Men så er der jo alle dem, som vi jo helt smerteligt er bevidst omkring, er i det lige nu og her. Og vi ved, hvad de kommer ud til som voksne, og forvirringen og alt, hvad der er. Og så er der så, altså som de unge der, hvad var det, du sagde det sidst? Og alkoholkulturen, ja. Altså, det er jo den tredje ting. Altså, og jeg tror måske bare, jeg har nemlig gået og tænkt over det her også, siden vi snakkede med Smilla, og tænkt sådan, shit mand, der er bare så mange perspektiver, så mange lag af de her problematikker. Så men jeg kan bare godt lide, at vi får kastet dem op, uden nødvendigvis at vide, hvad for en vi skal gribe, og hvad vi skal tage fat i. Men det er bare vigtigt, at vi ikke får kigget for, og også i forhold til senfølger, og at hele den her problematik, at vi ikke kun får kigget på en del af det, fordi de her ting hænger sammen. Ja, de hænger sammen. Altså det I gør, er jo altså sindssygt vigtigt og fantastisk. Ja. At de skaber det her rum, og at de sætter fokus på det, og at de deler også sådan individuelle projekter. Jeres stemmer der er jo simpelthen så vigtige. Så igen, kæmpe respekt, og tak til jer anerkendelse for det. Kæmpe stort selv tak også den anden vej, Siske. Det har virkelig været dejligt at have dig med indover her. Og man kan sige, nu har vi åbnet en dør. Hvem det bankede på, og hvem kom ind, det gjorde Siska. Det er vi med mig glade for. Men det er jo så med dørene her, de lukker ikke nogen steder, så du er altid velkommen en anden gang. Og så skal man jo altid spørge, for nu har vi ligesom, det har forhåbentlig været okay at være med, men du ved, nu har man siddet her og snakket. Er der noget, du sådan sidder og tænker, det brænder jeg lige ind med, eller det kunne jeg godt tænke mig at lige at få med her på falderebet, eller hvordan? Et svirp med halen. Et svirp med et eller andet. Nej, bare at det har været en fornøjelse at være med, og det har været trygt, og så hvis du sidder derude igen og lytter med, og du har en historie at fortælle, så kontakt Thor og Tobias, og del den med os andre, please. Det skal man være med. Du er ikke alene. Nej, det er vi ikke. Nej. Så Siska, igen, kæmpe stor tak, og det kan jo være, at vi snakkes ved igen, før eller siden. Det tror jeg, vi gør. Eller et andet sted. Det vil vi i hvert fald. Der ligger en åben invitation, skal vi ikke bare sige det sådan. Der er mange gode ting, som vi kan få lov til at pakke ud sammen med lytterne igennem den næste uges tid, og sikkert endnu længere. Mange tak for det. Og så vil vi jo i virkeligheden byde dig en rigtig god dag og aften og alt muligt andet. Ja, ikke? Tak Siska. Tusind tak, og lige måde. Jamen, skal vi så ikke bare gøre det? Mange tak for snakken, Siska. I lige måde. Ha' det godt. I lige måde. Hej. Hej. Og det var altså Siska, som på forunderlig, fortryllende og fantastisk vis altså sætter ord på ufattelig mange af de ting, som vi egentlig havde startet op med at tale om. Og ja. Jeg kan næsten ikke huske alt det, vi har snakket om. Jeg sidder med sådan en følelsen af, altså, wow. Nå, men jeg siger bare, hvis det ikke var grund til at lytte til vores egen podcast i forvejen, så er det jo nu, fordi at nu skal vi jo sådan set til at holde styr på alle de gode pointer, og
tilegne os al den viden, som vi får kastet i hovedet med kærlig hånd fra fantastiske mennesker som Siska. Det er jo en kæmpestor, det er jo en ære at få lov til at tale med. Ja, det er det bare. Jeg elsker det her, Thor. Ja, jeg er da faktisk også glad for det, kan jeg konkludere. Det er ret fint. Jeg synes, der var mange gode ting, men det er fordi, at jeg sidder og tænker over det her, som Siska sagde, det her med eksempelvis at lave sådan nogle børne-unge grupper, hvor man sådan lidt drop ind, altså sådan kom ind, eller come as you are-agtigt. Fordi en gang imellem, så sidder vi jo egentlig tit, og så er det sådan lidt alt eller intet. Så enten så går man rundt alene, eller så skal man virkelig, så skal man igennem hele det store hjul for at få hjælp et eller andet sted. Men hvorfor er det egentlig, når vi nu ved, at der er så mange børn, unge og voksne, der har været igennem sådan svære, traumatiske barndomme og så videre, at vi ikke fokuserer mere på, at det skal være tilgængeligt. For jeg tænker sådan, altså, if you build it, they will come. Ja. Jeg tror, det er fra Bibelen, no puns. Altså det, men, sådan er det. Der er nemlig der er en problematik med tilgængeligheden. Altså den er virkelig, det er virkelig galt, altså. Har du, lidt? Thor. Nej, men okay. Ud med det. Er det en tripwire? Psykiatrien. Altså psykiatrien er jo fin nok på nogle punkter. Jeg har hørt P1, hvilket jeg meget sjældent gør. Okay. Og de fortalte om Britta fra Bedsted i Sønderjylland. Ja. Som fortæller om et seksuelt overgreb, der startede, da hun var 7 år gammel. Som fortsatte i flere år. Og så forward til, at hun er 43 år gammel fra flashbacks, og bliver pludselig ramt af det. Altså, pludselig kan hun huske, hvad der skete for 30 år siden. Og så bliver hun indlagt og kommer i psykiatrien. Fordi, hey, når man pludselig bliver ramt af noget, altså sådan så voldsomt, og selvom det er jo sent, så opsøger hun derfor Centeret for Seksuelt Misbrugte, som er det største specialiserede behandlingstilbud på området i Danmark. Og ved du, hvad hun fik at vide? Kom med det. Du kan regne med at vente op til 2,5 år, for at du kan komme i behandling. Yeah. Og så siger Britta, jeg gik fuldstændig i stykker og blev indlagt på psykiatrisk 1 gang til, hvilket er, tror jeg, hvis vi graver ned i historikken på psykiatrien, så fungerer det sådan, at folk kommer ind, har det virkelig dårligt, har virkelig brug for hjælp, og så bliver de dopet, indtil de er numb og normale, altså i gåseøjne normale, altså i low arousal, eller hvad de kalder det. Og så kommer de ud igen, og så, sjovt nok, så er der jo ikke noget hjælp, der er jo ikke blevet givet noget hjælp, og så mærker de det jo igen. Så jeg tror, folk kommer igen og igen, fordi de ikke får den hjælp, de skal have. Og så siger hun, min angst og PTSD bulrede afsted, og jeg kunne ikke være i mig selv. Og ja, altså, og så blev der sagt, at her ventetiden, den er fordoblet på 4 år. Og altså, det er jo ikke, altså nu er det lige helt specifikt Center for Seksuelt Misbrugte. De har 3 afdelinger i Danmark. De får færre penge i den her nye finanslov, som lige er kommet af vores regering. Og det var bare tilbage til, at vi sidste gang snakkede omkring, jamen den her velfærdsstat, vi har. Hvor fuck bliver velfærden af? Altså nu jo, der er mange ting, vi har, men hvor bliver den del af, at vi bare har noget at støtte de her mennesker med? Det at skulle sige til et menneske, der er 2,5 år for, at du kan få hjælp, det er jo fucked up, mand. Altså. Det er super skudt i hovedet. Jeg har selv været inde forbi Center for Seksuelt Misbrug. Jeg er blevet udsat for et seksuelt overgreb, der var 5. Det ramte mig som et stort fedt godstog, da jeg var voksen, og havde startet min egen familie, og var noget af det sværeste, jeg har været igennem i mit liv. Og på daværende tidspunkt var der ikke synderligt meget ventetid, og det var en utrolig dårlig, virkelig dårlig match af psykolog, jeg kom ind til. Det var ikke særlig fedt på den måde, men jeg havde en helt klar, noget af det, der hjalp mig, noget af det, der virkelig hjalp mig, var, at jeg mærkede sikkerhedsnettet, der var omkring mig, fordi at jeg tog kontakt til, jeg kan ikke huske, om det var en læge, eller det var direkte til Center for Seksuelt, men i hvert fald så fik jeg en liste med nogle psykologer, jeg kunne vælge imellem, og så gjorde jeg det, og uagtet at matchet kunne have været bedre, så havde jeg bare sådan
en følelse af at blive grebet, og at der ligesom var plads til sådan nogen som mig. Og jeg bliver egentlig, det er ikke mit eller vores ansvar at skulle sidde og lægge regnskab for, hvordan og hvorledes tingene de hænger sammen, men vi kan konkludere, at det er lidt af et shit show, hvis man kommer og har akut brug for hjælp, at man så bliver stukket sådan 2 gange 365 dages ventetid pludselig løs i hånden for, hvad er det egentlig, man forestiller sig, der sker med mennesker, som har det så svært, som man har det, når man bliver om hjælp. Særligt, tænker jeg, når man har nogle så traumatiske oplevelser med sig, som gør, at man jo per definition holder ud lige indtil sidste øjeblik, hvor man ikke kan mere. Det er vanvittigt, og jeg tænker, at det koster både mental helbred og fysiske liv. Bare sådan, for lige at sætte den på, ikke engang på spidsen, egentlig bare for at være ærlig. Det er bare virkeligheden. Det er bare vanvittigt i virkeligheden, og det er dybt tragisk. Ja. Ved du, hvor mange der er på ventelisten lige nu? Nej. Mere end 1100 mennesker har fået den der 2 gange 365 dage, du jo lige kan vente. Ja. Igen må jeg sige, at jeg tænker ikke, at man gør sig selv en tjeneste, eller en økonomisk tjeneste som samfund ved, at man lader mennesker, der i forvejen har det dårligt, vente i 2 år. Fordi at hvis der er noget, man ikke får det bedre, eller ja, så er det jo bedre, kan man sige, men får det måske i virkeligheden bare værre, og måske så glider man fra en kategori, hvor man måske ville kunne have gavn af noget hjælp og nogle samtaler, over en anden, hvor at man lige pludselig ikke kan holde ud at være i livet mere, eller hvad fanden ved jeg. Jeg synes, det er tankevækkende, og det er lidt som at slå i en dyne, føler jeg. For jeg føler, at man kan sidde og have de her samtaler, men der er altid en god undskyldning, eller en dårlig undskyldning. Jeg tror faktisk, det vil hjælpe mere at slå i en dyne, end at ringe. Jamen, jeg tror det faktisk. Det tror jeg faktisk vil kunne, altså, men måske få noget vrede ud for nogle følelser, det tror jeg faktisk vil hjælpe mere. Jamen, jeg tænker det. Ja. Jeg føler tit, at det er sådan en når vi har de her samtaler på sådan en politisk niveau, eller hvad ved jeg, så er det altså enten så er det jo tilkendegivelse, alt efter hvornår på valgsæsonen vi er det jo sådan, du ved, det må vi også gøre noget ved, eller så bliver det talt pænt udenom, kan man sige. Men det er kritisk, og psykiatrien er jo ikke noget, der bare er for en bestemt lille gruppe af mennesker. Det handler sådan set, kan man sige, meget om belastning, og det handler meget om, hvor meget kraft man har til at stå imod med. Og skulle vi prøve at blive lidt bedre til at hjælpe mennesker, inden de knækker sammen, egentlig. Ja. Jeg tænker det. Ja, det er vanvittigt, og fucking synd for Brita, og for de 1000, og hvor mange det så ellers var, der står der sammen. Ja. Og til dem, som læser den nyhed, og egentlig ønsker sig at ringe og få noget hjælp, men giver op på forhånd, fordi at ventelisterne er så lange. Så apropos skyggetællene, som de skal tale om tidligere, så kan vi jo også begynde at arbejde lidt med dem. Ja, dem skal vi fandme have frem, tror. Ja, det skal vi, og det er fucking nedslående egentlig, og lige høre, men man ved det jo sådan set godt, så måske er det virkelig bare fint, at man i tale sætter det. Og hvis du sidder derude, og egentlig faktisk har jeg lyst til at sige, hvis du sidder derude og er på venteliste til psykiatrien, eller har nogle af de her erfaringer med dig, så er du faktisk også velkommen til at skrive det, er du på ikke alene _podcast. Vi vil rigtig gerne være med til at dele din på Instagram forresten, men vi vil rigtig gerne være med til at sætte fokus på din og jeres rejse, som jo så ender en lille smule meget før, end den burde, kan man sige, lige midt i ventelisten. Ja. Jeg tror, vi skal til at runde af, fordi ellers begynder jeg at snakke om Nikolaj Wammen. Ja, og det gider man ikke at slutte noget af på. Nej, det gider jeg virkelig ikke. Det orker man faktisk ikke. Nej. Men altså, man kan sige, der er plads til forbedring, og der er plads til, at vi gør tingene markant anderledes, end vi gør det lige nu. Ja. Til gengæld så kan vi glæde os over, at vi sidder på vores lille hjørne af internettet og podcastuniverset, og kan blive enige om, at det er sådan, det forholder sig, og at vi kan få skønne mennesker som Siska med. Jeg stammede lige dit navn, Siska. Og så, og så gør vi det jo heldigvis igen i næste uge, og ugen efter, og ugen efter, og ugen efter. Ja, og i næste uge, der skal vi simpelthen have en mand med. Vi ringer til en mand. Der er en mand derude, der er faktisk som får det opkald, der kommer med her i løbet af sæsonen. Ja, det er der faktisk. Det er så jeg bliver så glad. Og det her, det er ikke en køns
samtale, vi skal have. Nej, det Men er som det ikke. mand er der bare meget, meget sjældent, at det rammer, du ved, på sådan en god måde, at man er sådan en, der taler om følelser. Heldigvis synes jeg, der er flere og flere mænd, der siger, hey, det er mega vigtigt, vi snakker om det. Men så at møde en, som siger, hey, ved du hvad, jeg vil også gerne snakke højt om det. Jeg bliver simpelthen så glad. Ja, bestemt. Det er kvinder bare generelt meget bedre til end mænd, og mænd er bare generelt meget dårlige til det. Ja, I er så badass kvinder. Ja, Det må man jo bare sige. Tak for det. Ja, lige præcis. Og jeg tror bare også, at det handler om, at det, man har brug for i virkeligheden, er jo sådan repræsentation i det samfund, man ligesom omgiver sig med. Jeg tænker, at man, du ved, den kan falde på mange forskellige måder. Det kan være alder, det kan være profession, det kan sådan set også bare være køn. Altså det der med at vokse op som mand, kan også tit være sådan noget, men du ved, hvem kigger man efter? Man kigger måske efter en far eller andre mænd. Og man kan sige, at i det tilfælde, at der ikke har været skide gode rollemodeller, så er det måske meget fedt, at man kunne møde nogle andre. Så let's go. Ja. Vi har ikke grint særlig meget i dag, tror jeg. Tobias, hvorfor griner vi ikke mere? Jeg føler bare, at du ser mig mere. Jo, du gør, Tobias. Ja, vi ses, Tobias. Det har været hyggeligt. Nå, hej. Det er ikke dig. Jo, det er. Tobias, vi har ikke grint særlig meget i dag. Nej, men hvorfor har vi ikke det? Fordi det har været dybt og tungt. Det har været dybt og tungt. Ja. Men det har ikke været så dybt og tungt, at det ikke også har været rigtig dejligt. Nej. Men derfor så er det jo også rigtig vigtigt, at vi får sendt menneskerne som dig, dig, i vis øregang, vi sidder lige nu. Jeg har ikke glemt, der var nogen, der lyttede jo. Hey. Vi sidder inde i din øregang, og nu har du været med i over en time. Ja, og vi har faktisk husket at sige hej, men nu skal vi også huske at sige farvel til dig. Fordi ellers så bliver du måske potentielt bare siddende, lige der, hvor du sidder lige nu. Og det skal du virkelig ikke. Det skulle da videre. Jamen altså, medmindre du har lyst i virkeligheden, altså fordi det skal heller ikke, vi skal ikke ud i noget tvang. Nej. Det er bare mere, hvis du nu sidder derude, og i virkeligheden, så kan det være, at du slipper podcasten her, og så skal du altså ud. Du skal faktisk en tur i Plantorama, der ynder jeg i øvrigt at komme. Ja. Jeg har købt mange planter og slået lige så mange ihjel. Jeg er egentlig lidt af en seriemorder ud i planter. Ikke så meget mennesker. Det gør jeg mig ikke i. Jeg synes, det er gris. Men hvis du nu for eksempel, det kan være, at du skal i Plantorama, og det kan faktisk også være, at du stopper på halvvejen. Det kan være, at du skal en tur ind forbi McDonald's og have den der nye. Ja. Du skal have den der Caesar salad burger, som lyder ultra gross, når man lige sådan hører det. Ja. Men det er en ting, og måske skal du have en, og måske skal du også have chili cheese tops. Eller bare en chicken salsa. Fordi den også er god, og fordi den på en måde også er sådan lidt orientalsk. Ja. Og det er da også rart. Ja, og en tasty cheese. Du bestiller bare, og vi dømmer overhovedet ikke. Det, og hvis ismaskinen virker, så tager du også bare en is. McFlurry med dime og chokoladesauce. Okay. Ja. Okay. Connoisseur. Jeg siger bare. Tobis Ice Cream Corner. Tag en Tobi Special og løb så hurtigt du kan mod de nærmeste McDonald's, Plantorama, eller hvad du ellers skulle tænke dig. Det kan være, vi ses derude. Ja, og det er ikke sponsoreret. Nej. Vi ses ved ismaskinen. Ja. Farvel, Thor. Hej hej. Bye.